ned til socialpunket start, så lige om lidt kommer Emilie hen og mig, så skal vi hen Amalie og Isabella. Nu er vi på et tog. Ja. På vej til Esbjerg. Men det håber vi i hvert fald, det kører. Det satser vi på. Nu står vi nede på bussen. Ja. Og den kommer om ikke så længe. Vi er kommet til Færgehavn. Ja. Så nu vender vi på alle de andre. Yes. Jeg har taske på, ikke godt? YMCA. YMCA. Ja, vi er på færgen. No shit. Så er det til fredag! We are at Fanø! Vi ved ikke lige, hvor langt vi har gået, men ikke så langt. Nej, men det føles lidt. Ja, og det går lidt langsomt. Ja, det er hyggeligt. Jeg tror, vi er halvvejs. Tror du ikke også? Jo, det tror jeg. Everyone else in the room can see it. Everyone else but you. Er vi der lige om lidt? Ja, forhåbentlig. Vi sidder på post, og vi skal skrive et postkort til vores kære formand i korpset. Cool. Og så er vi på aftenløb eller korpsløb. Ja, og jeg skal have og regionen. Og nu sidder jeg helt alene, fordi der er ikke nogen børn. Og sidder hækler. Og fryser røven det meget af. Jeg står heroppe og skal lave om sig selv, så de skal tegne sig selv. Hvordan de ser sig selv som spejder. Der. Ja. Au! Så skal vi til at have natmad. Jeg har taget boller med smør og syltetøj, og så en kop varm kakao og noget saftevand. Jeg har taget boller med ost og marmelade. Ja. Og kakao og saftevand. Vi har lige ret vores senge. Nu sidder Isen der. Isak skal sove der, Emilie sover der, jeg sover der, og Malle sover der. Vi er næsten lige vågnet. Ja. Eller vi skal til om 15 minutter, der skal vi væk hjem. Yes. Og så er det en ny dag. Første sådan rigtig dag. Ja, det bliver nice. Ja. Ej, jeg skal lige have nogle rigtige sko på. Vi er på vej ud til at stå på pasta. Ja. Vi glæder os så meget. Vi skal, hvad skal vi lære pigerne om? Oppakning? Nej, det er løgn, det er ikke godt. Påklædning. Emilie, hvad skal du lære pigerne om? Hvad skal du lære med dem? Vi skal lære pigerne at spise med kniv og gaffel, skal jeg lige så sige. Vi har en post, hvor at de skal spise en flødebolle med kniv og gaffel, og så skal de vaske servicen op bagefter. Så de skal lære at vaske op, fordi det skal de også på kursuset. Yay! Ja. Og vi skal jo lære dem at klæde på. Og vi filmer, at jeg drikker vores fine drikkedunke, vi har fået sponsoreret fra Nordic Drop. Så er vi kommet til havnen, og vi skal spise frokost. Ja. Okay, vi har lige spist frokost, og nu er vi blevet lidt presset, fordi at vi tror måske, at vores tog er blevet lavet til en togbus i morgen. Men vi kan ikke finde det. Så mig og Malle, vi skal lige ringe til DSB, når vi sidder inde på museet. Og så skal vi presse. Gå i panik. Ja. Det er sådan en lille update på vores problem. Eller vi sidder på museet nu og ringer til DSB.
Og så skal vi jo med dejlig togbus. Eller vores gode køreplan i morgen. Ja, altså vi skal med togbus fra Esbjerg til Vejen. Så skal vi med tog fra Vejen til Fredericia. Og så skal vi med tog fra Fredericia til Odense. Og så er vi hjemme 1,5 time senere, end det var planlagt. Så vi er på vej tilbage. Ja. Skal lige holde et pitstop i Brugsen. Ja. Ind til siden, piger! Pizza i Brugsen, og så til hytten, og så tror jeg, vi skal ned til stranden. Ja. Vi har lige uploadet vores første video. Ej, det var virkelig lækkert, og vi har lige spist snack. We at the beach. Det er lokalt fra Fanø, den her hue med de flotte muslinger. Og huen, den er så hjemme fra mit skab, men muslingerne ikke, de... Og så er det så lavet af mig og Amalie, lokalt fra Fanø. Vi er på vej hjem fra stranden. Og vi er på her aftensmad. Ja, der går lige lidt. Ja. Vi skal pynte op. Vi har smidt Malle i sengen. Den fede fast. Vi har pyntet op til Malles fødselsdag. Og så har vi lige lagt flag ud i køkkenet til morgenmad. I dag er det Malles fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Vi skal hejse flag for sidste gang. Der er pollen i luften. Det kan være, der er noget, der vil være med til. Og se den anden fødselsdagssang, det kunne jo være fødselsdagssang. Og vi har fået... Velkommen til. Hvad laver du? Fejrer med verdens mindste kost. Og vi har pyntet Amalie. Prøv at vente om, Amalie. Vi går over til kirken nu. Og så skal vi have gudstjeneste. Så skal vi have frokost. Og så skal vi hjem. Så skal vi med færgen. Så skal vi vente en time i Esbjerg. Men Jan kører os. Men og vi skal og vi er på mailen. Så. What's not to like? Ja. Vi kom hen til kirken, eller til en spejdergruppe lige over for kirken. Yes. Og kirken er her. Ja, kirken. Men gudstjenesten starter først om 25 minutter, så det går. Vi har lidt tid til at slappe af. Ja. Nice. Jeg havde kirke i en time. Det var okay. Det var hyggeligt. Der var nogle små børn, der sang, kæft, de var søde. Så er der frokost. Der er makrel og kødpøls med mayonnaise. Jeg kører ligesom i går. Men typisk Hvad er det? Det er rugbrød, smør, ost, et landpølse og agurk. Jeg har lavet en rugbrødssandwich, mayonnaise, kyllingepøls, ost og agurk. Wow. Så basically Isux bare med 2 rugbrød. Ja. Og mayo. Og mayo. Wow! Der har zoomet ind. Hold da op. Kan ikke zoome? Nå, det er nok den anden vej. Wow! Vi er kommet her til færgehavnen. Ja. Og venter på færgen. Og så skal vi gå fra færgen til stationen. Yes. Ja. Men Jan har taget vores oppakning, så det er very nice. Så det er kun det her. Så det er kun de små. Ja. Very nice. Så er vi på færgen. Okay. Og 7-Eleven. Ja. Og så venter vi på en togbus. Ja, som er brun, men ikke helt brun alligevel. Måske ellers er den gul. Det kommer an på, Altså hvilken vi billedet tager. var gul, da vi kiggede på. Sjovt. Yay! Og så skal vi hjem! Ja. Vi er på bussen. Og så forhåbentlig kører den lige om lidt. Ja.
mod 7 minutter. Mod vejen. Okay. Så skal vi med et tog mod Fredericia. Og så et tog til Aarhus. Ja. Yay! Hej, vi er lige kommet til Vejen. Så lige med i Jystrømmer. Ja, og vi prøver lige at finde et toilet, fordi der er nogen, der skal tisse. Vi går over på biblioteket. Hej. Vi venter i tog ved Vejen og skal mod Fredericia. Det kan faktisk til Aarhus. Men den og så, vogn, vi skulle sidde i, den er vi skulle sidde i vogn 14, og der er kun vogn 11 og 12. Så vi har bare sat os. Ja. Så er vi på vej til Odense. Glæder du dig? Så er vi kommet til Odense. Yay!